Hermed inviteres til Sangforeningen Morgensrøde traditionelle pinsetur. Det er pinsedag, og det er altså søndag den 23. maj kl. 13.30 foran Storm P-museet. Oplæsningen et eller andet sted i nærheden af Storm P-museet med monolog af Jesper Klein. Derefter der er afsyngning af Nu blusser morgenrøden op, og fuglene kvidrer på grene. Mine herrer, når jeg tager ordet, så er det ikke for at tage ordet. Det er for det, at jeg tager ordet. Og så er det for at give ham til Nordholm en lille en over snuden. Ja, personligt altså har jeg ikke noget imod manden som helhed altså. Men når et medlem af foreningen gentagende gange eller hvad andre ikke kommer til prøverne, så må jeg som formand ligge mig lidt imellem. Nu i tirsdags, da vi skulle indøve, det går så let over bøgen blev, så bed til Nordholm væk. Og hele sangen er solo. Tenor solo. Med brummen i det fjerne. Er der nogen mening i det? Alle brummerne var her. Det kostede foreningen 3 kasser øl. Og så som ved sædvanligt blev jeg også fuld. Nej, siger jeg. Vi må have et andet lokale. Et lokale uden trapper. Der er ingen mening i, at medlemmerne, når de har sunget en hel aften og er overanstrengte, så skal stå på hovedet nær trapperne, når de går hjem. Så har jeg tænkt, at Nikolajsen skal nøjes med at bære fanen og ikke synge med. Han er slem til at komme ud af fodslag, og så vil vi ikke have killingerne med i toget. Nej, de ser alt for forskellige ud. De skal gå i forvejen med madkurvene og i det hele taget holde sig i baggrunden. Man må kun udleveres 2 pilsner per mand hvert kvarter. Når vi så er færdige med sangene, så bliver der dækket op på plænen, og som sædvanligt ærer vi altså. Fru Mikkelsen og Brølemøller vil danse en vrikkedans, og jeg må henstille til det herre i sin helhed, om ikke at vrikke med. Enhver kan få lov til at optræde solo, når først de har henvendt sig til mig, eller kassereren. Det er også mig. Og lille Lassen kan jo godt få lov at tage og give en ovartig historie, som man altid giver, når vi har fest. Altså hvis Lassen i sin helhed altså kan huske det. Så vil jeg slutte med at huske det her på og komme ud af haven, inden den lukker. Det ser ikke så godt ud, at vi kryber over stakittet, og så er det også et farligt mas med at få madammerne og barnevognene over bagefter. Optoget masserer ned af Pilealléen til Søndermarken med fanebærer Nikolajsen som formand og kasserer i spidsen. Påklædningen er ad libitum, dog gerne inklusive sangerhuer, høje hatte samt barnevogne, og kællingerne er velkomne.
Kællingerne må gerne se forskellige ud, men ingen forventer, at de holder sig i baggrunden. Når vi ankommer til festpladsen i Søndermarken, vil det righoldige festprogram opføres blandt andet grejsfortællingen af Stig Fogh Andersen, formentlig på et ikke tidligere anvendt sprog. Så er der enstemmig fællessang, korsang, blandt andet de sidste indstuderede ølgruk og viceformandens forår i træbenet. Altså, de damer og herrer, vi mødes på delen som helhed, og det forventes, at ingen forstyrrer gemytligheden. Eller som ingen tager i skridtet. Jo, det må du godt. Men jeg vil lige forklare, hvad det er, vi er i gang med. Man skal altid forklare først, og så er det sådan set ligegyldigt bagefter. Det er det, jeg håber på. Så hvis jeg virkelig forklarer, hvad der står, så slipper jeg for at citere den. Ja, men vi væbner os. Nu vel, Magister Mortensen. Og de ved, de første 4 takter er deres. 4 skæve, de er sgu ikke synderligt skæve. Som sagt, det er et ret røvkedeligt forspil. Altså Tristan-forspillet taget i betragtning. Langsomt står der. Så langsomt, ja, så kan jeg nu at tænke. Ja. Der er et land, som ingen tager i skridtet. Der er et slot, som hedder Montsalvat. Den bedste skat, der findes der i midten, med rød rubinpor, kostbart stolt besat. Der er om noget helligt der i skatten, hvor hver en englegod engel står på vagt. Det er symbol på menneskets største renhed, der stammer fra en englehær, som sagt. En gang om året ser man så en due. Den er symbolet på en kæmpe kraft. Det er en gral, som selv den mindste flue har slet ingen ulempe haft. Når først en gral er kåret til at tjene, så gør den det med overmenneskelig kraft. Sådan er alle bysseskud fortabte. De glider af på dødens skaft. Selv de, som er fra fjerne lande udsendt, må sandt for dyden trække sig. Der kan af ingen hellig kraft forvente, for den med kraft bliver selv den kække fej. Det står i arken og løsiger ku, der følelsen om marken med omverdens klub. Klub, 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 klub. Og omverdens glider et whiskybit vis, min andre klub går videre, så længe der er sprit. Klub, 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 klub. Første vers.